filmer vi. Nej. Her. Finder lige en tus. Hvad er den frikkeste farve? Jeg kender de grønne. Ej, det er det ikke. Men vi tager grøn alligevel. Go. Skal jeg tegne? Det her, det er Maja Fjord. Kan I se det? Maja Fjord. Lige sådan en tegner her. Det her. Nej, skatter. Det er Maja Fjord. Det er flot en, den der. Ja, det er Jakob. Ja, hold kæft, den er helt vildt. Ej, for helvede, det skal blive. Det er en dokumentarfilm, så det skal være alvorligt, det her. Tror du ikke, de glemmer godt? Nej, ved du hvad, din gay? Fuck af. Er der ikke nogen, der er med at drikke den? Okay. Maja Fjord. Mune. Ej, det er bare Maja Fjorden. Altså, den man svømmer i. Og hvad var det her? Det var motorvejen. De der her. Og det her, hvad var det? Det var græsafgrå til. Når jeg ane med. Skal vi ikke også ane? Og hvad var det der? Det var en sø. Og det der, det var en... Nu er jeg sejlranden, hvor du svømmer ender. Skal vi ikke tage noget mere? Og vi klipper. Hår helt deroppe. Det kilder sådan rigtig dejligt ud nede i røvhul. Det er bordelligt. Tegner vi? Eller film? Oh yeah. Og det her, det er sådan det er sådan en, man har fundet på Rådhuspladsen. Godt. Givet vandet. Et dårligt knald. Hvad for noget? Stop!